Så, ja, så har vi en tournament. med en masse, hvor man kan vinde en emote. Så det er minigame box fight. Så det er den første, der får 4 point, vinder emoten. Og der er rimelig god emote i shoppen lige nu. Så ja, lad os bare hoppe direkte ind i det. Folk kan lige introducere sig selv. Hvem har vi, som der dansede en is-emote lige før, der havde is i hånden? Hallo? Det var Thomas. Okay. Hvem er det, der hedder Ninja Bernie 2013? Bernhard for satan. Bernhard! Sig Bernhard. Nå, men han hedder i hvert fald Bernhard. Og hvem er det, der hedder Mini Booger Junior? Storm! Og hvem er det, der hedder The Lifestealer? Lippe. Og hvem er det, der hedder RJ821064? Og hvem er det, der hedder Wille 110? Sigurd. Og hvem er det, der hedder Storm Axelsen? Det er mig. Ja, det er Storm Axelsen. Ej, hvem havde gættet det? Okay, lad os så direkte ind i videoen. Altså, jeg kommer ikke lige til at kunne tale meget i den her video, fordi der er mange, der taler i munden på hinanden, så... Det passer. Okay. Det er sådan en stærkt lobby der, det kan jeg ikke lide. Alle dem, der skyder mig, er gay. Jeg tror ikke, jeg har spillet minigames box fights med så mange af mine venner på samme side, tror jeg. Det er så vildt, det her, helt vildt. Nej, shut up, brother. Nej. Den rundt der, den gælder altså ikke. Hvad hedder? Hvordan kan vi gøre det færre for Leo, det her? Okay, alle sammen, det her er bare en trænerunde. Alle sammen, den her runde, hvem der vinder, gælder ikke. Hvem der vinder, det gælder ikke. Fordi Leo ikke noget, Leo han kunne ikke komme ind. Så det skal være fair for alle. Oh my god, det er faktisk... Nej. Liv, du er cook. Det er mere mig. Ja, jeg fik en. Nej! Jeg er så kogt! Nej! Hvad var det? Liv, du vandt prøverunde! Nej! Liv, du fik ikke et point, fordi det var en prøverunde. Nej! Okay, altså nu er vi i den rigtige turnering, fordi Leo han kom igen for. FOV! FOV! Kom nu lidt. Ej, der kommer slap fights. What the hell? Snipers vs. Runners? Hell yeah. Okay, vent. Please. Yes, jeg runner. Hvor mange snipers er der? Det ved jeg sgu ikke. Jeg er en af dem. Eller jeg kan sige. Og der er flere, der kan sige. Nej, der er 2. Det er Bernhard, Leo og... Jeg blev dræbt. Ja, 2 døde. Fuck. Det var en fejl, det der. Hvem vinder her? Hvis jeg skyder en til, så har jeg altså vundet. Nej, men hvis snipersne vinder og skyder alle, så får de hver et point. Så altså, det er sådan reglerne er. Men bro, jeg har skudt 2 indtil videre. Men det er sådan reglerne er. Det kan godt være, man har skudt mange. Ja! Vi vandt alle sammen. Nej, det var den, der kom i mål. Hvem var der kom i mål? Det var mig. Jeg fik altså også... Jeg stod på min skærm, men jeg fik victory. Ja, men alle runners fik victory. Så hvem var det, der kom i mål? Det var mig, der var Thomas. Nej, det var mig. Det var Thomas. Okay, det var Thomas. That's fight, hvad er det her? Men altså, hvis Thomas vinder, så får Bernhard lillebror en første. Nej, han gør ej. Jo, det er hans far. Altså, jeg gifter det bare til Storm. Nej, heller ikke hånd mig, bro. Det er mig, der får host. Du skal ikke hånd det. Ikke hånd det host, bro. I'm gonna hunt the robot, ej. Nej!
Jeg var den første. Det der pisse movement, bro. Ja, det er movementet, der får mig til at finde ud af. Altså, jeg tager det. Jeg har ikke lyst til at vinde mit eget tournament, hvor jeg ikke kan give dem noget selv. Så. Oh shit. Jeg køber ikke en emote alligevel, fordi hvis jeg vinder det. Selv. Men køber du ikke en emote til den, der vinder? Jo, men altså, hvis jeg selv vinder, så køber jeg ikke en emote til mig selv. Okay, det er kun mig, der er død. Jeg er glad for, at jeg er den første, der er død. Jeg er glad for det. Og jeg er den anden, der er død. Ja, vi er på Thomas POV lige nu. Ikke FOV. Vi er på Storm Axelsen POV. Nej, Storm Axelsen død. Så vi Simon der. Og Leo vinder. Jeg fik 5 personer til sidst. Leo vinder den anden runde. Det var Leo, der vandt. Damn, han sådan nudel med på eller. Ja. Songwars. Du bliver så stærk, hvis det er Songwars. Jeg er ligeglad. Jeg er fucking ligeglad. Det skal være Songwars. Super god, der starter tournament. Get out! Fordi at de selv kan vinde, og altså. Husk. Jeg holder væk for mig. Storm. Ej, det bliver stærkt endgame for her. Oh my god. Wait, please. Alle dem, jeg invited, som der ikke tog imod, når de sender her video, de var så sad. Min shotgun gider ikke en shotgun. Der er nogen, der siger noget. Liv kukker lige nu, hun har 2 kills. Jeg har også 2 kills. Liv. Jeg var den første, der døde. Der er liv. Så hvem er det, der er den lille rotte? Du skal fandme ikke kalde mig for en rotte. Oh my god, William, han vil gerne join, men det er så lidt for sent. Okay, William /Lagopush joiner midt i tournamentet alle sammen. William. Isaac får det simpelthen ikke. Nej, jeg æder det bare hurtigt, måske. William Lagopush. William, er du der? Er Leo der vinder, eller er det? No. Jamen, det er på grund af, det er et tournament, det her, hvor man kan vinde en emote, hvis man vinder 4 runder. Så du kan godt nå at join tournamentet. Så til alle jer seere, William er joinet tournamentet. Hvem spiller jeg imod? Mig? Connie. Du er så heldig, at jeg ikke har mere healing. Leo, du er så heldig, at jeg ikke har mere healing. Leo har 2 nu. Leo har 2. Så derfor skal vi dræbe ham. Altså. Nej! Lille, hvad kan I ikke også lige? Crossers. Nej, tak. Jeg kan ikke spille. Aha, shithorn. Mr. Savage. Fiskecrosser! Ja, det er fishy. Fishy on me. Okay. Vi kommer bare. Hvad så? Hvem tror bro han er? Er bro Mr. Peterbot? Eller sådan noget. Oh shit! Han hedder ikke Mr. Peterbot, han hedder Peterbot. Same. Nej. Tak. Thomas Cooked. Ja, man kan vælge alt. Du kan også vælge det lige nu. Han med aimbot. Mens man spectator kan man vælge det. Okay, det skrald. Altså, det er ikke fordi, jeg vil dominate den her lobby, så jeg er bare en chill guy i den her lobby. Nej, jeg vil gerne... Kom igen, Liv. Ej, Isak, nu er en runde. I wasn't very cool for Jeg kan ikke se, når man reloader. Det er så irriterende. Fiskecrosser! Oj, jeg skal dræbe en med fiske. Ej, det bliver fandme ikke mig, Isak. Oh hell, er du stadig i live? Ja, selvfølgelig. Okay, alle vil join mig. Godt. Det er så stressende. Hallo, en eller anden invite Neil. Han joiner også tournamentet. Ah, blev fandme ikke i endgame. En
En eller anden, der har en Nielsen, den der er en vej. Jeg har ham ikke. Nå, vinder jeg leve igen. Kom on, Isak. Det er okay. Klap hans røv. Jamen, jeg er så low, altså. Jeg kan ikke. Cream. The cream is waking me. It's my turn indeed. Let's go! No way, Isak vinder den der. Jeg Let's troede, go. du kørte til, Isak. Hvad? Jeg troede, du kørte til. Bro, det gør jeg også. Jeg skulle bare lige... Det er fordi, Leo, hvis der er nogen, der har mange point, mange flere end de andre, så bliver jeg altså lige nødt til at stoppe dem lidt, bror. Red light, green light. Altså, hvis, for eksempel, hvis Shiggy havde 3 point, og du havde 1, hvordan vil du så have det? Du vil være tiltet, bro. Så vil du gerne have, at jeg flækker mig. Nå, nu har jeg kun snipers. Ej, jeg har kun rocket launchers. Hvor fuck er det her? Hvem er det, der bare går efter mig off-spawn helt seriøst? Shiggy, vi kan chill. Shiggy er en chill guy, okay? Hvilken våben har du, Isak? Jeg har en bow og 2 rocket launchers. Ja, Okay, vildt. Jeg kan give dig sådan en her. Jeg giver dig sådan en der. Okay, men 2 rocket launcher, så giver jeg dig sådan en der. Nå, det er Leo. Nej, vil du trade noget for den her? Bare et eller andet. Nej, jeg vil bare gerne have et eller andet. Vi trader bare. Vi trader. Hey, hvem gør du bare? Nej, Vil du ikke? Okay, det er fint. Jeg tager mammuten. Det er bedre end ingenting. det er fordi, at det er jo god movement til dig, som er blue. Ja, true, men jeg har jo også rocket launcher. Jeg havde 2 af dem. Jeg har bare ikke nogen rocket. Fuck, sorry. Hvem er det her på? Ej, jeg kan skralde ud igen. Ej, så bliver jeg bare sprayet fra siden. Hej, Leo. Ja, bro, hvordan tror du, at jeg har det? Nej, tak, Døde Storm. du? Shit. Ja, så flippity floppity low. Du gør mig one-shots. Jeg gør dig one-shots. Nej, så er det no-skubbet mig. Ikke noget. Low, Leo. Okay. Nå, Leo, jeg kunne easy have dræbt dig der. Op her, fight mig, Thomas. 50. hvem er det? Hvad fuck sker der? Ja, jeg kunne gøre noget. Ja. Ja, jeg vinder sgu. Jeg vinder igen. Let's go! Nej, Isak, har du også vundet 2? Men Ja, også. Isak, han kan ikke vinde sit eget... Nej, jeg kan ikke være host og vinde. Jeg bliver nødt til... Jeg kan ikke være host og vinde hele tiden, sgu da. Det kan jeg ikke. Alle går efter Isak. Nej, Liv har også 2 point. Hvad fuck vi er på i om? Og Liv har også et point. Nej, Liv, Liv, det var i trænerrunden. Thomas har også et point. Down. Thomas har også et point for helvede. Vi skal også gå efter ham. Vi kan ikke bare kun efter. William! Okay, William! Okay. Okay. Vi er chill guys, bror mand. Hvad så? Jeg ved ikke, om jeg kan være chill guy med William. Når han ligesom Hey, tag til. Sorry, Shiggy. Hvad fanden? Hvorfor bliver jeg targeted, seriøst? Der er en ting, der bare løber hen på mig. Jeg takker det bare. Et liv. Hvem pusher fra siden af nu? Me. Det er fair nok, at Liv pusher på siden. Ej. Okay, menneske. Nej! Isak, Jeg vil kan du vinde ikke vinde dit eget game? Nej, hvorfor? Jeg vil gerne... Nej, jeg vil ikke vinde det igen. Det er jo vildt, jeg er ikke glad for. Nej, det lever med mig igen. Altså, hvorfor lader vi bare Ikke lad Leo vinde. og Isak? Bro, ingen af mig og Leo skal vinde den her. Vi har begge to, bro. Så. Jeg laggede fucking meget der. Jeg laggede meget fucking. Jeg laggede. Så god. Gutter, alle sammen gå på Leo. Leo, er du god? Leo, er du god? Jeg laggede, og så siger du, at du er god bagefter. Oh my god, Leo. Alle sammen på Leo. Altså, Leo, jeg giver dig det, du er god, men altså sådan, jeg laggede til sidst der. Jeg havde også Pillars. Nå. Jeg synes, jeg hader at lagge i endgame.
Fuck, jeg er død. Leo, imagine, du ikke havde deltaget i det og bare gjort dig sitting out, bror. Men jeg kan have lov til at Oh my god, lad mig skyde mig. Lad mig skyde mig. Alt fandme har været anderledes herinde. Ja. Du skal lige chill med den mamma-basser. Du dræber mig lige fra spawn, bro. Chill. Hvad er det der? Jeg er bange. Hvem fuck er det? dræber mig lige fra spawn? Nej, det er Bernie. Bernie, vi kan bare chill, guys. Bernie, det er mig, Jeg der skal har... godt nok chill. Altså, jeg siger, folk skal chill. Oh my god. Hvis folk ikke chiller, Kan man farm? What the fuck, man kan farm? Kan man bygge? Fuck dig, så. Bernie, jeg siger, vi kunne godt chill, guys. Dræb Leo. Ikke lad Ja. Leo vinde det her. Kan du ikke lige dræbe Leo? Ikke lad Leo vinde det. Ja, få ham ud. Vi skal ikke have Leo til at vinde tournamentet allerede. Allerede 18 minutter Dræb inde. nogen, før I dræber Leo. Vi har fundet en endnu. Okay. Så. Det er altså Det er ikke engang godt. sjovt at blive takket. Jamen, det er heller ikke sjovt, at du vinder, Leo. Han har min luften. Okay, det er første win for begge to, hvem mindre vinder. Så altså, lad os se, hvem vinder. Bernhard. Ja. Bernhard POV. Annie. Okay, hvem vinder? I står og misser lidt skud her. Bernhard vinder. Bernhard Kukker. Altså, jeg har Shit, jeg konkurreret. har ikke engang et point. Sådan. The Walls, så er man på hold. Nej, ikke The Walls faktisk. Ikke The Walls. Nej, fordi alle sammen... Jo, det walls. Nej, fordi man er på holdet. Gun swap. Gatekeeper. Vi har alle sammen Mythic Gatekeeper. Alle sammen. Alle har det samme våben. Han har så lidt match. Okay, Storm, du har ikke et point endnu. Jeg skal kun have nogen, som der har et point. De må sgu ikke vinde igen. Nogen, der har et point, ud med jer. Nej, jeg har ikke point. Nå, okay, sorry. Jeg skal bare finde dem, der har et point. Altså, get out of Altså, my jeg skyder lort i den her gun. Raygun? Fuck, hvem er det, der er død? Yeah. Okay, ham har en point. Hvad så, bror? William, bror. Chill, jeg har ikke noget point. Okay, jeg går bare efter alle. Jeg kan ikke tillade mig at gå efter alle dem, der har et point. Ikke lad Leo stå og camp. Hvor fuck er han så? Altså, Leo, du spammer af helvedes til. Leo, han player virkelig seriously, kan jeg mærke. Han camper, siger han til Storm. Shit! Jeg går op til Leo. Nej, Leo har tabt mig. Du skal ikke lade Leo vinde, okay? Leo, han er one shot. Leo, han er one shot. Leo, han er one shot. Jeg vinder! Er I okay? Nej! Det var så tæt på for mit tøj! Det var så tæt på! Okay, William, 1 point. William, Og Storm stadigvæk 0. William 1. Altså, der er rimelig mange, der har point lige nu. Jeg ved ikke, om der ikke har, men altså... Skal ikke have et eller andet boxfight? Mammuf! Nej. Kom du, Mammuf! Mammut, jeg vandt sidste gang, jeg spillede med Mammut. Der var kun én på den Bro, men Er det? Det er min. Jeg skal bare kigge over det hele. Det er ikke sådan, at det plejer at være, når jeg spiller det her pis. Nej, jeg dør som den første. jeg døde som... Hvad mindre sagde det var som den første. Der er 4, der er døde, så det... Nej, 5 faktisk. Så det tror jeg ikke. Ikke lad Leo konkurrere. Jo, det var meget liv, der døde. Jeg spørger. Leo, jeg targeter dig legit ikke. Jeg mener det. Spørg på mit liv. Det er jo kun fordi, Hvad med Lukas? Nej. Okay. Hvad med William og Storm? Nej! Du missede. Du har 20 liv, bror, mand. Det er også.
Shit, jeg er 20, jeg er 20. Kill, jeg er 20. Sej, jeg er 20. Jeg er 40. Let's go. Okay, nu har jeg 3. Hvorfor står der, jeg har 2 wins? Nej, Isak, du har 4. Nej, jeg har ikke. Det her. Nå, okay. Storm, okay, vi er lige ved siden af hinanden, vi tæller os. Nej, Lev, du ramte mig i stedet for at bringe. Hvad hedder den? Lev fik den ned. Er det night we pop out at 1 in the morning, you kinda know the life you were boring. Jeg er den første. Nej, der er en mere. Storm! Rolig. Jeg synes, vi skal tage en rum. Nej, hvad? Lever jeg? Ikke lad leve Jeg vinde. tror, du skulle give den, der ikke har fundet en chance. Og jeg har ikke fundet nogen endnu. Ikke lad leve vinde. Og du dræbte mig. Jeg visker mit liv der. Nej. Isak. Jeg er død. Fuck. Men Leo er ikke i live. Nej, er du fucking tanket? Men er der flere? Hallo, jeg dræbte mig selv til at... Jeg dræbte mig selv til at få børn herud, tror jeg vist. Okay, Storm fik hans første point. Endelig har fået point. Storm, det er dig. Du er manden. Du er skabt til at lave et comeback. Ja. Storm, han er skabt til Lige er jeg den eneste pige i lobbyen. Har vi alle sammen en? Wait. What? Er jeg Liv er den eneste pige. Low gravity. Let's go. Nej, hvad mindre får Gudgården har automatisk vundet. Lad mig bare sige det på den måde. Jeg vil så gerne have den Gudgården. I'll go it. Du får ikke en god godt. Nej! Bernhardt! Hvem er det, at der fucking bliver ved med takken? Leo, altså jeg blev også targetet til at starte med, så altså sådan... Det er dig, der har det. 5 er tilbage, vi har 5 tilbage. Okay, Storm har næsten... Storm og William og Liv og Sigurd. Ja. Jeg tror Sigurd og Liv er på den samme path. Ja, det er de. De er i den samme røg. Nej, ikke røv, det er ikke bjækken. Jeg mener røg. Nej. Nej, det her, jeg kan simpelthen ikke. Jeg får goosebumps af det her. Jeg får Jeg kan ikke. Du kunne have bygget under. Du kunne have bygget Storm. Du har en masse matchbruski. Nej. Okay, hvem har vi tilbage? Vask. Kan Liv catch up? Jeg dør. Nej. Jeg kan ikke gøre noget. William, har du ikke 2 point nu? Jo. William. Er der nogen, som der har 3 point? Mig og Leo har 3. Mig, Isak. Men vi bliver targetet hver runde, så jeg tror ikke, vi har chance for at vinde. Hvis så håber jeg, Isak du har ikke vinder. skrevet ind, at jeg har 3. Har jeg ikke? Nej. Men du skal skrue længere op, tror jeg. Du skal jo leve 1, leve 2, og så har du ikke Hallo, ingen dræb mig lige, ingen dræb mig. Hvem er det, der får den takke? Please lad være med at takke. Please lad være. Altså, jeg takker ikke nogen. Jeg chiller bare. Nej, Jeg er bare en chill guy. men altså, der er en person, der fucking kommer skudt efter mig hele. Nå! Fedt. Det står Max. Nej, det er ikke mig. Det står Max. Altså, hvem er det, der prøver Det er mig, bro. Må jeg ikke bare godt skyde dig en gang, altså? Oh my god, Storm på hovedet. faktisk meget at finde. Altså, jeg er virkelig low i det. Jeg vinder ikke den her, bro. Up the night in China. Ja, jeg fandt den skar.
Fuck, jeg kan ikke nå det, måske. Ej, jeg bliver skudt i luften. Please ikke suge mig, jeg er 8 liv. Please, med mindre busken. Lad være. Nej, Sigurd, hvad laver du, bror? Nej, jeg var så tæt på at blive skudt der. Tag mit loot, tag mit loot. Shit! Jamen, full damage. Man dør, hvis man dør. Men, eller, ja. Men det er jo, hvis man dør, altså, selvfølgelig liv. Ja. Okay, Leo har stadigvæk en chance for at vinde i den her runde. Han sidder i en rimelig god position. Han skyder, okay, han bliver ramt af et eller andet. Nej, Leo er ned! Jeg har ikke Kom igen, Leo. Mats. Vi har... Hvem har vi tilbage? Vi har Liv, vi har Storm, og vi har Thomas. Meget spændende final battle, det her faktisk. Liv har 2 goldfish på high. Storm sidder i midt med 1 goldfish. Bro, jeg elsker, at du bare... Sådan... siger alt, at jeg... Altså, så ved de, altså... Okay, Thomas, hvor mange har du? 2? Ikke? Hvad sagde han? Thomas, jeg har ikke vundet noget. Thomas laver Jan comeback. Comeback. Hvad er Shadow Track overhovedet? Fuck, nej! Jeg lavede sådan et... Det er den, der har bomben. Jeg lavede sådan et rullefald inde i den der boks, og så lavede jeg rullefald ud over kanten, der startede. Nej! Okay, så kan jeg bare spectate. Det tager jeg. Okay, det her det er faktisk rimelig nøje. Der er stadigvæk 7 tilbage. Sigurd, hvordan døde du? Vi prøver at svæve, men fald bare ned. Er der flere, der døde nu, eller? Nå, Leo døde her. Vi har Thomas, Liv og Anonymous, jeg ved ikke, hvem det er, og en anden Anonymous. Der er 2 Anonymous tilbage, jeg ved ikke, hvem det er. Jeg tror, det er Storm og William. Ja. Hvis William vinder den her, har han 3. Ja, William har 3. William, han kan godt lave comeback her. Der er chance. Eller du har faktisk lavet comeback, William. Så nu er der 3, der skal targets. Der er targets. Der er lawless loot. Default. Isak. Hvad? Hvad skal vi til? Hvad mener du, William? Nå, hvor mange point du har? Ja. Du har 3. Du mangler 1, så har du vundet. Men det gør mig leve også. Jeg har ikke vundet i år. Same. Men det er også sådan, jeg har ikke lyst til at vinde mit eget tournament, så jeg tror, I ved. Sådan. Doesn't matter, then life could be a dream. Dem, der ser... Life could be a dream. Lad mig komme ud. Lad mig overleve, Isak. Jeg er bare sådan en lille stille. Okay, Storm, jeg lader dig gå, bro. Jeg har ikke vundet den eneste runde. Storm, jeg lader dig gå. Hvem er det så? Det er i hvert fald tilbage. Oh my god, det er lækkert. Altså, hvad? Sagde Liv noget? Liv? Næ. Nå, okay. Jeg tror, du sagde noget. Fanden er hvor jeg prøver. Jeg gør den ikke. Ej, Isak, jeg er bare sådan en lille... Okay. Du har ikke nogen wins. Jeg skal nok. Ej, det tager mig barn her bare. Leo, lad være. Leo, det svæver. Ja. Ja. Jeg sidder stok. Bro, jeg sidder stok. Du mener ikke, at jeg taber, fordi jeg sidder stok. Hvorfor dræbte du mig? Jeg fucking sidder stok. Jeg gider ikke. Nej! Ja. Jeg vidste ikke, det var Leo! Nej! Leo! Du skulle have sagt, det var dig! Nej! Han tabte.
alle sammen tabte. Han vandt Isak. Nej. Jeg gider ikke vinde mit eget tournament. Vi spiller videre. Jeg kan ikke vinde. Vi spiller videre. Jeg gider heller ikke nogen andre til at vinde. Color Switch, jeg farveblind. Ej, det er jeg ikke. Isak, jeg spillede imod dig 2 gange. Og nu siger du, at vi spiller videre. Jeg er lidt farveblind, seriøst. Okay. Bare lige. Ja, det er ikke det. Ej, det synes jeg Det er på grund af, at jeg gider ikke at vinde mit eget tournament. Så fra nu af, så gider jeg Jamen, det synes bare ondt. Det synes bare ondt. Jeg dør bare off spawn fra nu af, så kan jeg bare spække til jer. Vi har Bernhard, William, Liv og Sigurd. Tak, William. Shut up. William, han står hen omkring. Det er mig, bare på grund af... Grib dem, der er farveblinde. Ja, det er mig. Men jeg kan sgu ikke jeg kan ikke forskel på de pinke og blå. Altså. William. Der er kun én grøn. Altså, det er på grund af, at I alle sammen andre. Ej, jeg hæpper på... altså, jeg vil ikke hæppe på nogen, men sådan, dem, der ikke har point, hæpper jeg sådan lidt på. Så Sigge er liv. Nej, altså, jeg har heller ikke noget. Vinder William tournamentet. Jeg har ikke noget selv. Altså, jeg har ikke noget. Det plejer fedt også med. Oh my god. Kan Liv clutch op for det andre? Please, Liv. Nu er mit dag, Liv. Liv, den er rød. Liv. Hvad er det her? William vinde. Bare ram William. Ram William en gang. Ja. Liv. Gå på pink. Okay, William, han vandt. Sådan. Hello, comeback. Lad os klippe til, at William får efter noget. William, hvad vil du have for shoppen? Er det en dans? Ja, dans. 500 dans. Ja. Altså, der er sådan nogle victory vibes, jeg synes, der er rimelig nice. Nu vil jeg ikke lige gøre det Jeg kobbel. vil have en Sabrina Carpenter. Altså, emote eller hvad? Tager du please? Jeg vil have et caffeinated. Caffeinated. Okay. Så skal vi lige finde William. Der er ikke party. Den er ikke... Den bedste dans i verden. Sådan. Sådan giftet. Vi ses i næste video. Husk at like og subscribe, og hej.